Vi skal lige se et eksempel på en lille faldgruppe, man kan komme ud for. Vi går ind på vores side, som vi har lavet tidligere. Og vi forestiller os nu, at vi gerne vil linke ned til et arkiv. Det kan være en afleveringsmappe eller en anden dokumentmappe. Så vi tænder lige for redigeringsmoden og tilføjer en boks og indsætter noget tekst. Og den tekst, vi indsætter, det kan bare være arkiv eller et eller andet. Det er sådan set underordnet. Vi vælger arkiv. Og så indsætter vi et internt link. Og så undlader vi at sætte flueben i åbne nyt vindue. Og det er her problemet ikke kan dukke op. Og vi ser lige, hvad der sker. Så vi sætter ikke flueben i åbne nyt vindue. Vi gemmer. Og vi gemmer vores bokser ud af vores side. Og så prøver vi den lige af at se, hvad der sker. Bemærk lige, at i øjeblikket, der har vi jo vores indgangsside, og så har vi selve den side, som vi kigger på. Når vi nu går ned og klikker på arkivet hernede, fordi vi gerne vil ind og kigge på arkivmappen, jamen så dukker arkivmappen ganske vist op. Men vores side, den er blevet lukket ned. Så det skal vi lige ændre på. Og det gør vi simpelthen ved at gå ind og ændre på linket. Går i redigeringsmode og markerer linket op herinde. Højreklikker og vælger rediger link. Vi vælger fanebladet vise. Og i det kan vi vælge en funktion, der hedder New Window. Sådan at vores link det bliver aktiveret i et nyt vindue. Og vi klikker OK og gem. Og så er det jo spændende at se, om det virker. Og det prøver vi lige, og vi kan lige slukke for det her op. Vi står altså på vores side her, kan vi se. Og så skal det gerne være sådan, at vores arkiv dukker op på en ny fane. Og det gør den heldigvis også. Så det var et eksempel på sådan en lille faldgruppe, man kan havne i, når man sidder og laver de her især interne links.